Velkommen. I denne her video vil vi fortælle dig lidt om, hvordan den strømforsyning, vi bruger på SSI-T i Thisted, den virker. Som du ser, så har vi nogle måleinstrumenter her, og i det her tilfælde er det strømforsyningen, der sidder her til højre. Læg mærke til, at der er en rød knap her. Den tænder man både for dette og dette instrument med. Vi skal kun bruge denne her, men det er altså her hovedafbryderen er. Nu tænder jeg for hovedafbryderen, sådan der. Det vi kan se her, det er, at i virkeligheden, så er der tre strømforsyninger. Der er en strømforsyning her, der bliver kaldt for A. En magen til herovre på den anden side, der bliver kaldt for B. Og så er der en strømforsyning herinde i midten, som fast er på 5 volt. Her i midten sidder der en knap, der hedder Output On. Den knap trykker man på, når man har indstillet strømforsyningen og vil have sendt strøm ud igennem ledningerne. Start med at sætte ledningerne i strømforsyningen. Den røde til den røde. Og den sorte her til den blå. I øjeblikket bruger vi kun denne her strømforsyning herover. Vær sikker på, at output-knappen er ude, altså at der ikke kommer strøm ud gennem ledningerne. Hvis den er inde, kan du se det ved, at der kommer en grøn diode her, der tænder. Den skal altså være ude, sådan der. Dernæst sætter du plus og minus fast på det print, du vil prøve at sætte strøm til. Sådan der. Rød til plus, sort til minus. Nu skal vi have indstillet strømforsyningen. Allerførst skal vi heroppe på den lille firkantede knap vælge, om det er volt eller ampere, vi vil have vist. Altså om det er spænding eller strøm. Hvis knappen er ude, er det spænding. Hvis knappen er inde, er det strøm. I det her tilfælde her, der vælger vi, at knappen den skal være ude, fordi det er en spænding, vi vil indstille. Vi vil prøve at indstille spændingen til 5 volt. Her, der har vi en knap, hvor vi kan grovindstille. Så jeg skruer nu op, sådan så det er så tæt på 5, som jeg nu kan komme. Den viser 5,1 her. Og lige nedenunder, der sidder der en knap, der hedder Fine. Der kan jeg altså gå ind og finjustere, så jeg skruer op eller skruer ned. Hvis nu den er 4,9 her, så kan jeg skrue op herovre. Nu er den lige nøjagtig 5,0. Nu skal jeg bare sætte output on her, sådan så den grønne lampe heroppe den lyser. Så kommer der 5 volt ud i mit print. Jeg trykker her, og nu lyser lampen. Der er 5 volt spænding på printet.